Hej og velkommen til den her hjemmeside og webshop. Jeg hedder Michael Mart. Jeg har drevet den her hjemmeside og webshop siden 2011. I cirka 14 år er det nu. Nu er vi i maj 2025. Det er godt, at du har fundet hjemmesiden. Jeg går ud fra, at du leder efter et vandfilter af en eller anden slags, eller du er blevet nysgerrig om vand omkring et eller andet. Jeg har forsøgt at samle så mange informationer, jeg kunne om vand og vandfiltre, og dengang der endte jeg med noget, der hedder omvendt osmose, som er en ren fysisk proces, hvor man bruger nogle filtre og membraner til at rense vandet. Det har været kendt siden 1950'erne, hvor en fyr i Californien opfandt det, og den amerikanske flåde og militær, de brugte nogle millioner dollars i 1950'erne, på at undersøge, om det var en farbar vej. Fordi de har jo mange skibe rundt omkring, og det er dyrt at slæve vand med hjemmefra, hvis man skal ligge og sejle på søen i en lang tid, eller man skal i krig med diverse folkeslag rundt omkring i verden. Men de fandt så ud af, at omvendt osmose, det var rigtig smart. Det var relativt billigt, og det har udviklet sig rigtig meget. Det har jeg skrevet en del om, og det kan du læse om.